I ugen, der lagde man ikke mærke til det. Men fra torsdag til søndag lagde man mere mærke til det, fordi der altid var aktiviteter. Så der var sådan 50-50, når der kom ud af klubben. Ja, han arbejdede som vagt, så det var meget svært at gennemskue, om det var banden eller arbejdet, når det var, han kørte ud sent om aftenen. Hans rolle, det var krigsminister, så det var ham, der skulle holde ro og orden i alle deres afdelinger. På grund af sammenholdet i klubmiljøet. Han havde ikke meget netværk eller støtte, før han kom ind i en bande. Ulempen er jo, at det er svært at have et familieliv, når man aldrig ved, hvornår bandetelefonen ringer. Det er lettere, når ens børn de er små, fordi så forstår de det ikke så meget, og de har ikke brug for en forklaring, hvorfor deres far skal gå. Hans hus var altid aflyttet af politiet. Det var primært hos mig, vi var, når vi var sammen. Fordelen ved at være med i en bande, det var jo, at der altid var penge, og de altid var gæster. Som sagt, så havde vi altid politiet med på date. Jeg undrede også lidt at invitere ham til familiesammenkomster og andre aktiviteter, hvor han vandt opsigt. Ja, det har jeg op til flere gange. Både i hans hjem, i klubben og ved en masse retssager.